Sidste gang slap vi vores sheetsark, da vi var omkring her. Det næste, man skal lave, og som er sådan en ret essentiel del af det her deskriptiv statistik, som vi er inde omkring, det er at få nogle overskuelige størrelser ud af et til tider uoverskueligt materiale. Det her materiale i sig selv, det kan godt virke uoverskueligt. Og for at hjælpe med at gøre det sådan visuelt præsentabelt, så vil vi lave nogle diagrammer over det. Og for at kunne lave nogle diagrammer, så skal vi have lavet det, der hedder en hyppighedstabel. Og for at lave en hyppighedstabel, skal vi have lidt plads. Så jeg vil lige vise et hurtigt trick til, hvordan vi lige får lavet lidt plads her. Fordi lige nu så står det her faktisk lidt i vejen. Sheet har tre musemarkører, den opererer med. Hvis vi nu markerer datasættets størrelse her, og så kan vi se, at som udgangspunkt, så er cursoren en sort pil. Hvis jeg derimod vælger at køre på rammen af det område, jeg har markeret, i det her tilfælde bare den her celle, hvor der står datasættets størrelse, så kan jeg flytte den. Flytte den, hvorhen det skal være. Og det er jo sådan set vældig smart. Nu kan man så sige, at jeg vil flytte det hele, og så kunne vi godt tage at sige, at jeg vil flytte dem alle sammen en og en. Men hvis vi i stedet for vælger at sige, med den sorte pil, trykker ned ind i en celle, og trykker ned, og kan man se, at de bliver lyseblå. Og så kan man markere et område på den her måde. Altså med den sorte pil, trækker man ned, og så vælger man ligesom det område, som man gerne vil have. Og så kan vi igen bruge hånden, og så flytter vi det lige herop, fordi deroppe passer det bedre. Lige nu. Det er ikke sikkert, at vi altid lige har til at stå der, men som I kunne se, så er det ikke specielt svært at flytte med. Det vil sige, at vi har en sort pil, vi har en hvid hånd, og så er der en ting til, som vi ikke lige skal bruge lige nu, men inden ret længe, så får vi lige at se, hvad den skal bruges til. Hvis vi kører ned i hjørnet hernede, så kommer der et sort kryds. Så de tre cursorer har vi ligesom at arbejde med. Godt. Vi skal have gang i en hyppighedstabel, og den næste video kommer med det nu.